Fordi det er hyggeligt, når man er sammen med venner eller sådan på caféer. Så ligesom bare rigtig smøg. Det er afslappende, og det er rart, og det er lækkert, og det er hyggeligt sammen med andre mennesker. Man snakker tit sammen som ryger, hvis man står og ryger sammen med folk. Hvorfor jeg godt kan lide at ryge? Jeg ser det som noget cool. Det er sådan selvbekræftende. Jeg tænker det som en del af mit image, fordi at jeg ser op til folk, der ryger. Det er som om, det er de seje drenge. Og jeg betragter mig selv som de seje drenge. Jeg tror måske, det er blevet ret meget en vane for mig her i gym. Jeg hænger ret meget med Selma, og så har jeg sagt sådan ting med, at vi bare sådan går ud og ryger i frikvarteren sammen. Man har bare lige tid til at nå 3 smøger på sådan en træpause. Ret smart, så spiser man lige 10 minutter. Jeg forbinder rygning med at være sej. Jeg forbinder rygning med glæde. Glæde i kroppen. Når man drikker kaffe, bare altid. Ja, kaffe og smøger. Efter mad tænker jeg også rigtig meget. Og frikvarter. Når man er rigtig mange sømmermænd, når man går der om morgenen, og så ryger man første motorvej sammen med alle sine venner. Man begyndte vel på det, og så er det sådan, hvis ens venner lige ryger, så kan man også lige få et skræt der. Og jeg ved ikke, efterhånden, så er det sådan noget, hvis man er ude på en tur med hinanden, så er det lige 3 smøg der. Ja, jeg ser det i høj grad som en del af min personlighed at ryge. Personligt ser jeg selv op til folk, der ryger, så jeg vil gerne have folk, de ser op til mig, når de ser mig ryge. Altså jeg har faktisk begyndt at tænke ret meget over, hvornår jeg ryger, fordi at jeg godt kan tænke mig at lade være med at ryge så meget. Så sådan, jeg prøver lige at begrænse det til sådan, for eksempel kun i skolen. Så jeg tænker faktisk rimelig meget over, sådan, hvornår jeg ryger, for ligesom at, sådan, altså jeg gør det aldrig derhjemme, og det tænker jeg over, så nu gør jeg det ikke. Jeg er kampstor rutine. Lige før, der røg en smøg. Der følte jeg sig. Jo, min sidste gode oplevelse med at ryge var faktisk nylig i musik, hvor jeg ikke havde røget om aftenen. Jeg ved ikke, hvornår jeg ikke havde røget, men jeg havde ikke røget, og så blev jeg skide nikotinskæv, og det var fucking pænt. Ej, det tror jeg faktisk var, fordi det var rigtig godt vejr, og så sad jeg med min veninde nede på søerne, og så sad vi og røg smøger og drak kaffe. Ja, og jeg tror mit det også er sådan generelt, bare når jeg har tømmermænd, så har jeg rigtig meget brug for en smøg. It's just a cigarette and it cannot be that bad. Honey, don't you love me and you know it makes me sad.